Maria, hvorfor har du valgt at deltage i Operation Dagsværk? Fordi jeg synes, det er et virkelig vigtigt projekt, men også fordi, at jeg synes, det er rigtig fedt, at man kan komme ud og arbejde på sådan en helt anden måde, end man er vant til, når man går på gymnasiet, så man ikke skal sidde i et klasselokale. Jeg synes, det er vanvittigt vigtigt at støtte andre unge. Specielt det hele her koncept med, at vi er nogle unge mennesker, der arbejder for unge mennesker, så man kan få nogle bedre vilkår, synes jeg var mega vigtigt og mega stærkt. Så derfor vil jeg rigtig gerne bidrage til det. Og så synes jeg også, at projektet i år bare ramte mig rigtig meget, fordi jeg synes, at man ved ikke særlig meget om grønlandske unge, og det synes jeg måske er et problem. Og det kunne det her projekt helt meget hjælpe med at gøre det mere opmærksom på. Og så kan man også på samme tid støtte grønlandske unge. Det kan jeg bare synes er mega fedt at have den mulighed. Så derfor vil jeg rigtig gerne arbejde i år.